Så tager vi den sidste omgang. Ved reaktion mellem metan og diklor dannes lidt etan. Hvordan skal det forklares? Det kan jeg ikke, men vi får prøve os frem. Vi kan kigge på metan. Ja, okay. Det kan se. Jeg tror, jeg starter til at tænke lidt på. Så vi har CH4 plus Cl2. Det er det, der dannes, og det skal blive en reaktion mellem diklor og metan. Det betyder, at det skal blive CH3Cl, og det er 2 stykker af dem, for det er 2 af dem. Så det bliver 2 af dem. Så det betyder, at for den reaktion skal ske, så har vi nødt til at starte reaktionen, og det gjorde vi på tavlen for et par uger siden. Så det er den summa-reaktion, der kommer at blive. Hvis vi kan se, hvad der kommer til at ske, så kommer vi at få en Cl2, og så får vi noget energi i form af lys eller noget, som starter reaktionen. Så dannes 2 af dem. Det her betyder, at det er en radikal. Det er en radikal af den. Så det er en binding mellem de 2 stoffer, og det går fra hinanden. Og den lille prik betyder, at den lille punkten, det betyder, at den har en uparret elektron. Og den er rigtig, rigtig farlig. Så det betyder, at den her kommer næste gang, den mødes med en Cl. Radikalen mødes med metan. Så kommer den gøre en reaktion. Vil jeg tænke, og så så kommer den gøre så kommer den gøre. Så kommer det Cl, HCl, kommer saltsyre, plus CH3 uparret. Så gør den det. Det var det, som står også i bogen. Så får vi den uparret. Så den uparret kommer ikke at smide, den kan ikke sminke, for metan er, det ligesom kan ikke gøre, klorid kan ikke gøre reaktionen med klor i midten, for den er ligesom beskyttet af hydrogener. Og så bliver det hydrogenklorid, altså saltsyre. Og så får vi radikalen tilbage. Og den kan man gøre næste gang, så kan den radikalen gøre en reaktion med Cl2. Og det kan man gøre CH3Cl plus Cl. Så kommer den ligesom tage tilbage. Og så har vi den igen, så kommer den genstarte hele. Og de fleste gange, så kommer den gøre Cl gør en reaktion med CH4. Og så kommer vi få saltsyre og radikalen af metan. Radikalen af metan kommer gøre reaktion med klorgas og kommer gøre klormetan. Og så kommer vi få radikalen. Men den kan sagtens gøre reaktion, at den kan reagere med CH3, kan også reagere med CH4, og det kan dannes etan. Det kan sagtens gøre det. Og jeg skal ikke sige, det er muligt. Og så kan den få noget hydrogen fra saltsyre måske. Så jeg mener, det er ikke helt usandsynligt, at det er også en sidereaktion. Så det er hovedreaktionen, og det her er sidereaktioner. Det er en reaktion, du senere får rense hele systemet fra. Så det er det bedste forklaring, jeg kan give. Og den eksakte metode, men det er den forklaring, jeg kan give, at den her radikalen, metanradikalen, kan også reagere med sig selv, altså metan, og så bliver det etan radikalen, og så kan du måske få noget hydrogen fra den. Det var bedste forslag, jeg kan gøre på den. Så vi skal se, hvad det er for noget reaktionsskema. Diklor Cl2, det er kaldet for klorgassen her gange, altså plus but et 1, det betyder, at det er en, og det skal bare reaktionsskema. Så godt, så er det CH
H4, H8. Ja. Og du... Ja, hvad kan det blive for noget? Altså, det findes jo flere mulige svar på den. Hvad ønsker det for svar? Det vil, at man skal tegne dem. Okay, jeg tænkte, at det var lidt svært med bare det over. Så jeg vil tegne dem. Så det kan CL2 plus, og det var dobbeltbinding. Så skal den være. Og der bliver det N2, 3. Så er det være 4 carbon, hydrogen, eller klorid. Du kan altid springe over hydrogen. Du kan altid springe over hydrogener, hvis du så ønsker, for det plejer at blive lidt enklere. Så det var A. Vi tager B, addition af dihydrogen. H2 med but. N2 det er but, det er 4. Og det er but 1. Og det er 2 metyl. Så den kan man gøre en reaktion. Det kan man deles, det kan man dannes, så det kan man bare... Så, det var enkelt. Fordi det er hydrogener, og det ser man ikke noget. Så det er det, som vi mister dobbeltbindinger. Så det vil føre, det er en additionsreaktion, og der fjerner vi dobbeltbindinger. Eller trippelbindinger, hvis det er så den måde. Vend H2U med eten. Så, der kan dannes nej, det er eten, for det er enkelt på den måde. Så det kan bare blive den, det kan blive etanol. Ikke? Ja, det bliver etanol. Så kan man gøre, du kan sige CH3, CH2OH. Det kan gøre på flere, skrive på flere steder. For flere metoder. Det hydrogenklorid med eten, HCl plus. Og der bliver det det er det. E. Addition med dibrom. Br2 plus cyklohexen. N6, for det er hex, cyklo og hex. Så der kommer vi få en reaktion med dem to, og der kommer vi få en hexagon igen. Så, F. Elimination. Uden skyld. Det er en hexagon med en dobbeltbinding. Cyklo, hex, 1, og det er brom, og det gør, den deler sig op og bliver på hver side. Elimination af hydrogenklorid. Hvad betyder det? Ja, det skal dannes. Så ved elimination skal det dannes. Så propan, klor, og det skal blive hydrogenklorid. Og der skal det bildes en dobbeltbinding. Så når det er eliminationsreaktionen, så det er addition, der er elimination, der skal det fjerne den, og der kommer hydrogenklorid, så er den hydrogen på den side, og klorid på den, så bliver den. Og så er det G, hydrogen for cyklohexen, så hexan, Cl. Og der kommer vi få HCl, der er en cyklo, det er en dårlig 6 hjørner, hexagon, og vi kommer få bare en dobbeltbinding. Klart. Det er ikke sværere end det. Vi tager det næste sidste. Det er tæt på slutningen nu. Vinylklorid, kloreten. Det skal det vel være. Eten, klor, ja. Fremstilles med eten med en totrinsproces. Altså det er 2 deler. Først er det diklor, hvor den dannes fraspaltning af hydrogen. Efter der fraspaltet skriv reaktion mellem 2 processer. Hvorefter der fraspaltes. Hvad betyder det? Fraspaltes. Det er et nyt ord for mig. Hvad betyder det? Nå, okay. Det er det stof, vi er ude efter. Det skal blive resultatet.
Så det man skal først starter vi med eten. Dobbeltbinding CH2, H2. Og den gør en eliminationsreaktion, en additionsreaktion med Cl2. Og så kommer vi få den reaktion med hydrogenet på hver side. Det kan også skrive det på den her måde. H2Cl. Det kan gøre på så mange metoder, men det er det betyder. Så det skal komme i næste scene, det var, at det fraspaltes. Det betyder, at det er en elimination. Så betyder, at du skal danne en dobbeltbinding, men det gør det. Så gør det, at du tager den her, Cl, og så får du HCl. Du skal danne den, men det er kun én gang HCl. Så det bliver tilbage, så det er dobbeltbundet. Så det starter med en dobbeltbundet eten, som adderes med klorgas. Klorgassen kommer at fjerne dobbeltbindingen. Efter det, så skal det gøres en elimination, fraspaltes. En eliminationsreaktion, dog ved den tidspunkt, det skal blive hydrogenklorid. Hydrogenklorid kommer dog helt enkelt fjerne det ene klorid og en hydrogen på den side, og danner kloreten. Den er svær, fordi sproget er mærkeligt. Jeg skal ikke sige det. Altså, det er 2-trins proces. Det er det første trin og det andet trin. Det er helt fint. Først er deres klorgas. Diklor. Og så fraspaltes. Det var det, som er det svære. Fraspaltes betyder, det mener ikke en elimination. Hvorfor skal jeg ikke skrive det? Det er ikke. Men dansk. Et bestøvelsesmiddel hedder halotan, og er en syntet, og har et systematisk navn. Systematisk navn er det navn, vi kan skrive det med. Et systematisk navn med 2-bromo, 2-klor, 1,1,1,3-fluoretan. Etan. Vi har 1,1,1,3-fluor. Fluor. Det vil jeg klar med. Og vi har en hydrogen ved en brom, og vi har en klor. Årsagen, hvorfor man der ser, at den er carbon 2, og det er carbon 1, og hvis jeg husker rigtigt, så findes der regler for, når man gør det, at det er det mest elektronegative tal, der vinder den konkurrence mellem de to. Så. Tegn strukturform af stoffet. Ja, det var det. Og det er ikke farligere end det. Det gør det samme metode, som det gør hver gang. Det starter at gøre hovedkæden, og efter det så gør det substituenter. Og det var det. Tak for mig.